Hej alle sammen og velkommen til den her lille bitte et eller andet video. Jeg står her ved mit lille setup med mit lille skrivebord og alt det her fine gejl. Og det bliver ikke nogen sådan vild gaming video i dag. Det bliver faktisk slet ikke nogen gaming video. Det er egentlig bare for lige at give noget information, og det er simpelthen fordi at der er mange som spørger om de her super awesome tutorials. Og jeg har faktisk været i gang med at optage en, men der er sket det at lige pt, der er min main account, den er simpelthen blevet hacket. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg kan ikke komme ind på min server, jeg kan ikke lave tutorials derindefra. Og jeg synes ikke, det ville give mening at begynde at lave tutorials for alle mulige andre servere. Altså, inde på support, som selvfølgelig stadig. Men at lave en ny server og sådan noget, det vil ikke give mening. Så indtil jeg lige får min account tilbage, hvis jeg gør, forhåbentlig gør jeg. Så vil der altså ikke lige komme nogen super awesome video ud. Og højst sandsynligt heller ikke noget Minecraft. Måske noget Hypixel eller sådan noget, hvis det er noget, I kunne tænke jer at se, så gerne skriv det, hvis det kunne være noget. Og så lige med min survival server der. Jeg har optaget nogle videoer derinde fra selvfølgelig. Men der er kun kommet en ud på kanalen, og det er simpelthen fordi, at jeg føler ikke, at jeg spiller for det første ikke nok derinde til at lave videoer. Når jeg så spiller derinde, så føler jeg ikke rigtig for at lave videoer. Og så skal der være ærlig at sige, at der er måske ikke det aller fedeste content derinde. Så ja, det er sådan det lige er, så der kommer nok ikke nogen SMP-videoer ud. Måske en enkelt, men så bliver det nok mere sådan noget highlight-agtigt noget derindefra, hvis jeg lige sidder og finder et andet spændende. Og ellers så kommer der ikke lige noget super awesome ud, før jeg lige får min account tilbage. Så jeg håber Mojang og Minecraft Support og alle de der, de vil svare på mine små beskeder. Og så håber jeg får min account tilbage. Og så håber jeg da også lige, at I har tålmodighed indtil der faktisk kommer nye super awesome videoer ud. Fordi at så snart jeg får min account igen, så skal der nok komme det er en byscript video. Så skal den nok komme ud. Jeg mangler egentlig bare nogle optagelser til den, så der er lige nogle få optagelser, jeg ikke lige har, og det er simpelthen det, der gør, at den ikke er klar til at blive publiceret endnu. Så det er sådan, det er lige pt. Det kan godt være, at jeg finder et eller andet spændende lige at lægge ud imens på min kanal. Men ellers, kom ind og spil på min server. Det er pisse hyggeligt derinde. Vi er en hel masse, som sidder og spiller. Og alle de der links og til min Discord server, alt det der, det vil selvfølgelig være nede i beskrivelsen, så hop den ned og tjek det ud, og så var det egentlig det. Så jeg håber, at I har det godt, og vi bliver ved med at være soppet alt det der til kanalen. For det skal nok fikse sig. Der skal nok komme et eller andet spændende content ud på et eller andet tidspunkt. Det bliver simpelthen bare ikke lige nu. Jeg tror ikke, der er meget andet at sige, så jeg håber, at I nåede videoen, og like og subscribe og alt det der gejl. Nå ja, for fanden, og så har vi ramt 250 subs, eller faktisk mere. Det er helt vildt at tænke på, for det er ikke ret mange dage siden, at jeg lige havde ramt 200, så det går sindssygt stærkt lige nu, også selvom jeg ikke uploader noget, det er ret mærkeligt. Men det er jeg pisse glad for, og det motiverer mig også bare endnu mere til at lave noget. Så nu sidder jeg egentlig bare spændt og venter på, at jeg får min account igen. Og udover det, så kan jeg se, at min kameramand han bliver lidt blændet. Men så må I have det rigtig godt, og jeg håber, at jeg ser jer inde på min Minecraft-server. Hej hej!